hej folkens, og velkommen til den her video. Og i dag, der skal vi lave, hvor Mads og Rasmus, de skal spille fodbold. Og hvad for et hold med du? Chelsea. Hvad vælger du? Okay, lad os komme i gang. 3, 2, 1, nu! Så spiller vi op til 10, og det jeg ved ikke helt, og hvad er det, der står, drenge? 6, 5. Det er krig. Okay, lad os slutte den her. Hvem vandt? Vi stod lige. Okay, nu slutter vi videoen af, og der stod 7-7, og det var Chelsea imod Barcelona. Nej, imod Manchester United. Og selvfølgelig spillede de begge to super godt. Så ja. Vi ses i næste afsnit. Hej hej.